Andreas, har du, du er 22 år. Hvornår begyndte du egentlig at spille golf? Jeg startede, da jeg var 13 år, nede på, på Møn. Jeg spillede fodbold inden det, og var, har faktisk været Danmarksmester som, som lille miniput. Jeg var blevet træt af alt det der, hvad man skulle komme til træning 3 gange om ugen og ting. Og så synes jeg, golf det var noget lidt bedre. Nu startede jeg så på Møn, så det var lidt af en tur at tage inden fra, fra Nørrebro, hvor jeg bor. Men jeg synes, det var enormt fedt, så jeg tog ned 2 timer inden mine forældre om fredagen og trænede ind, til de kom ned i vores sommerhus, og så, så trænede ellers hele, hele weekenden. Så det var sommerhuset dernede, der afgjorde, det var der, du startede? Det var, det var ligesom det, det handlede om. Hvornår kom du så til Furesø? Jeg skiftede for 4 år siden. Jeg snakkede meget med drengene heroppe, og de er meget samme typer som mig, så det var en fantastisk klub at komme til, og det ligger tæt på. Lige et smut på motorvejen, og så lige 25 minutter i bil, så er du, kan jeg være heroppe og træne, så det er, det er lidt lettere, end at køre en anden time til Møn. Men da du kom her til Furesø, havde du på den gang på det tidspunkt nogle forventninger, nogle, skal vi sige, ambitioner om at drive det til et eller andet stort? Altså, jeg ville enormt gerne blive professionel, og det var egentlig også planen et eller andet sted, men at det skulle komme så hurtigt, som det er kommet nu, det er kommet som overraskelse for mig selv i allerhøjeste grad. Ja, det kommer vi lige tilbage til, fordi egentlig så havde du nogle helt andre planer. Prøv lige at fortælle lidt om dem. Jeg gik på skole i USA, startede i januar i år, og skulle være tilbage. Jeg tog tilbage 2 dage efter, at jeg spillede nede i Hamburg, over at studere igen og være det over i 3,5 år mere. Så vandt jeg så i Hamburg, og så blev planerne ligesom ændret. Jeg kunne ikke rigtig sige nej til den mulighed, det var at spille på Challenge-turen helt over og få det med. Så fik jeg ligesom det prøvet, kan man sige. Ikke? Så det bliver jeg nødt til at prøve, og nu står jeg her som vinder for anden gang. Det er jo fantastisk. Men du har måske gjort dig nogle overvejelser efter den sejr der, om det der skridt at blive professionel der? Jo, men igen, nu feltet dernede var enormt stærkt, og nu vidste jeg ligesom, at jeg kunne slå dem alle sammen, hvis jeg bare spillede op til mit bedste. Så jeg havde, altså, min selvtillid var enormt høj, og jeg var helt klar på at gøre det der, og det fungerede meget godt lige siden. Så prøv at beskrive for mig, hvordan de sidste 4 måneder i dit liv har været, fordi der er vel sket noget, som du aldrig nogensinde havde kunne forudse. Det er gået enormt hurtigt, og det er også svært at følge med. Som jeg også har sagt tidligere, så har jeg ikke rigtig forstået, at jeg har vundet i Hamburg og er nu professionel golfspiller. Så går der 1,5 måned, så vinder jeg igen i Rom. Ikke? Og det er mærkeligt. Det er gået enormt stærkt, og selvfølgelig er det svært at følge med, men jeg prøver at nyde alt, hvad der overhovedet er at tage med. Det er svært at gøre andet, kan man sige. En ting er de ting, du laver inde på golfbanen, men der følger jo en hel masse andet med uden for golfbanen. Altså for eksempel, vi to sidder her lige nu, det er jo en af de ting, og jeg ved, der har været en masse andre, der har interesseret sig for dig. Hvordan har du taklet det, og hvordan har du oplevet det? Jeg synes ikke, at jeg gerne vil være kendt, men jeg synes, at det er interessant nok, at der er folk, der interesserer sig for mig, og jeg vil da også gerne snakke med nogen, hvis de har nogen, vil gerne høre lidt om mig som person, så er det da fantastisk, at jeg kan komme ud til mine medborgere og medmennesker rundt omkring i verden. Det tager jeg bare som noget positivt og noget, jeg kan tage med resten af livet. Det er nogle gode historier, jeg kan fortælle til mine børnebørn, når en dag får sådan nogen. Ikke? Men kan det ikke flytte noget fokus for det egentlig handler om? Det kan det måske godt, men jeg er god til, når jeg går ud på en golfbane, og så tænker kun på golf. Der er mange, jeg tror, tænker på alt muligt andet. Selvfølgelig er, hvis du har noget rigtig stort, så er det også svært at tænke på golf. Men når det er sådan noget som det her, så er det jo golf, det handler om, og det er også golf, folk vil snakke med mig om. Så det er jo bare om at lave nogle gode resultater, når jeg står på golfbanen, og det er det, jeg prøver. Du siger, du har ikke noget mod, folk lærer dig at kende, men hvad er du så for en? Jeg er 22 år, bor på Nørrebro, udadvendt, snakker meget med publikum, når jeg er ude at spille turneringer. Jeg er en glad dreng. Det er ikke mig, man ser gå rundt og tæske køl ned i jorden, når jeg har slået et dårligt slag. Det er gerne med et smil på, og så må vi se, hvad næste slag er. Jeg nyder livet og nyder alt, hvad der sker omkring mig lige nu, så det er det egentlig, det jeg går og gør. Du fik der en stor oplevelse nede i Egypten, hvor du fik fornøjelsen af at spille med Rory McIlroy og Torbjørn Olsen, som du vel formentlig også kender i forvejen. Hvordan var det? Det var faktisk ganske udmærket. Der var ikke så mange tilskuere de første par dage, så det var ikke sådan, at der var et stort medieshow omkring det. Og Rory, han er en super fin fyr. Han sagde ikke så meget, medmindre man snakkede til ham, men når man så gjorde det, så fik man et positivt svar tilbage. Det var ikke noget med, at han ikke gad at snakke, og snakket med hans caddy, og det var alt sammen store stjerner, kan man sige. Så det var sjovt at høre på, hvad de havde i historie. Du er ældre end ham? Ja, jeg er også højere end ham. men han kan godt spille golf, det er der ingen tvivl om. Men jeg føler godt, at jeg kan være med på det niveau. Han spillede ikke op til sit bedste, men det er ikke sådan, at hans niveau skræmper mig overhovedet. Det tror jeg godt, jeg kan. På et tidspunkt i hvert fald i mit liv, kan jeg godt være med. Hvor meget er det der, at du ikke kom med i den her uge i Grand Finale? Hvis du havde fortalt mig for 2 uger siden, at jeg stod med en chance for at komme med til Grand Final, eller Grand Final, som du kalder den, så havde jeg nok grinet af dig.
slut på det nummer 50 på pengelisten efter to turneringer, hvor jeg har fået penge med. Det synes jeg er ganske udmærket, så må næste år bringe, hvad det nu engang bringer. Jeg spiller turskole her i slutningen af november, og så ser vi, hvad der sker der, og ellers så bliver det et år på Challenge-turen, og jeg får også nogle Europatur-starter, så det, jeg glæder mig til, hvad næste år bringer. Det bliver enormt sjovt. Ja, så har du allerede svaret på det, jeg vil spørge om, nemlig hvordan den fremtiden ser ud, i hvert fald det næste år her. Ja. Men det bliver så primært Challenge-turen, med mindre der sker noget godt på turskolen. Ja, det er målet nu, altså igen, nu viser jeg har vundet 2 gange i år, så det er jeg sikker på, at jeg kan gøre igen. Og hvis nu jeg har et godt år næste år, så kan jeg sagtens spille på Europaturen. Det er jeg stensikker på. Og hvis ikke jeg spiller på mig på turskolen i år, så får jeg nogle starter på Europaturen. Jeg har en kategori som turneringsvinder på Challenge-turen, har man kategori 13. Så jeg kommer til at spille, hvis jeg har lyst, det kommer selvfølgelig an på, hvordan turneringsprogrammet på Challenge-turen er, så kan jeg spille 5-6-7 turneringer på Europaturen. Men igen, det tager jeg som det kommer, og så satser jeg på Challenge-turen, og ellers så må vi se, hvad sker. Nu er du en ny dreng i klassen, i hvert fald her i Danmark. Hvordan er du blevet modtaget af de andre danskere derude? Det var, altså, man kunne selvfølgelig godt mærke, at de ikke kendte mig som sådan. Jeg kom ned i Toulouse og mistede kottet med et slag, og jeg ved ikke, der var ikke noget snak i krogene, men altså, så kunne man godt fornemme, at ja, så det, sådan er niveauet herude, ikke? Ugen efter går jeg hen og vinder, så nu håber jeg i hvert fald, at de har fået lidt mere respekt for mig. De har taget rigtig godt imod mig, det er stensikkert, men nu har jeg også bevist mit værd på Challenge-turen, og det er jeg rigtig glad for. Det er positivt for mig i hvert fald. Det var hyggeligt at snakke med dig. Held og lykke i fremtiden, Andreas. Mange tak for det.